Godmorgen. Så er det mandag i dag. Freja, hun skal i vuggestue. Hun er som sagt efterårsferie, som jeg sagde i går. Fortalte om i går. Men ja, lad os få noget ud af dagen. Så hænger den der. Nu er vi på vej op til Rutgerscenter. Jeg tænker lige, vi vil tage op og kigge ved. Det er mandag i dag, så de burde jo have åben. Jeg ved ikke, om der er noget med efterårsferien. Jeg ved ikke, om det kun er noget folkeskolerne og vuggestuer og sådan noget her. Nå, men hvad hedder det? Ja, vi er på vej derop nu. Så skal vi se, hvad der er åben. Lige smutte lidt rundt. Center, det åbner først kl. 10, finder jeg lige ud af, alle butikkerne gør. Så prøv at kigge, hvor mange der står ude foran Power her. Fik lige et chok. Prøv at kigge nu. Der må være noget tilbud af eller anden art. Eller så får alt virkelig bare, skal det virkelig bare ind i sekundet. Lege herinde i Løvens Hule, så vender vi tilbage. Jeg vil ikke rigtig filme han der er mulige børn og sådan noget. Folk tror jeg er pædofile. Ah, okay, det er der. Ja, vi leger nu. Så er vi færdige inde i Løvens Hule. Det var vi... Ej, jeg ved sgu ikke, om vi kan. Det kan godt være. Jeg ved ikke lige, om vi kommer tilbage her til klokken. Den er 12 nu. Vi har betalt for sådan en hel dags billet. Det koster alligevel 105 kroner, mand. Jeg mente, det var billigere. Men nok fordi hun er blevet 2 år. Men ja, det gør, vi kommer herop til igen. Vi kan komme hele dagen, så ja. Nu går vi lige en lille tur, fordi Freja, hun skulle gerne sove til middag. Så ser vi lige, om hun ved det. Vi har fået leget meget. Jeg sveder næsten. Så er vi klokken, den er ved at være 2, eller 1:30. Og vi er på vej hjem igen. Vi har fået købt alt muligt til, når vi skal holde Frejas fødselsdag her. Jeg skal lige hjem og finde ud af, hvornår vi kan låne fælleshuset, hvornår man kan lege det eller sådan noget. Og så skal jeg lige koordinere det med alt muligt og sætte invitationer ud, så der er ikke noget tid til, men nu har jeg i hvert fald bare lige købt alt pynten og sådan noget, fordi at, ja, jeg skulle lige have et spark i røven med det, synes jeg selv. Så nu er det købt, og jeg har også købt noget andet, det kan jeg vise jer her senere. Men lad os komme hjem. Så er vi hjemme. Så fik jeg det sgu købt. Ej, så ligger det i sådan en lille pose. Jeg har aldrig haft et stativ, et ordentligt lidt. Nej, det eneste jeg har haft, det er et... Det var sådan billigt, det jeg købte på et tidspunkt, så det her det er ordentlig kvalitet. Og så prøv at overveje, hvor lille den er. Sådan der. Åh, godt, der er hovedet på. Hvad er det for noget? Er det manualerne? Prøv at overveje det. Det her det er, når det er foldet helt sammen. Så man skruer den op her. Og den er så lidt på frejerkant, der er løften. Prøv at løfte den, skat. Kan du løfte den? Se. Den vejer intet, det er også med karperne. Nu er det foldet helt sammen. Nej, du kan lige. Så bliver et stativ godt nok heller ikke mindre, når det kan det. Men så fik jeg købt et stativ. Den der pose der får jeg nok ikke brugt til noget. Det var... Jeg har aldrig haft et godt stativ, og det er sindssygt dumt, fordi det ender altid med, at man skal sætte
kameraet op på alt muligt, og sådan noget risikerer, at det ryger ned. Så nu har jeg fået et ordentligt stativ i det mindste. Super. Og jeg, jeg ved ikke, hvad den der hedder, men det er fyldt op med, det var lidt vist til at sætte på to. Hej. Jeg er på vej op til... jeg er på vej op til kiosken. Eller lige for at købe noget aftensmad. Fik jeg ikke gjort det, var i Ruskercenteret. Selvom det kunne jeg godt, men det tænkte jeg sgu ikke lige over. Så jeg er lige hurtigt... Jeg er lige hurtigt på vej derop. Så... I'll be back. Yes. Kan vi få lavet mad, og så ses vi lige om et split sekund. Så jeg kan bare lige sige, at vi ses nu. Jeg vil til at redigere det her, jeg har fået filmet i dag. Jeg undskylder, at de sidste par vlogs, de har været sådan lidt halvt sammen. Jeg har ikke fået filmet så meget, det er kun bare 5 minutter i gangen og sådan noget. Og det, den her den kommer nok heller ikke til at vare meget længere, men selvfølgelig vil jeg gerne filme, når jeg er sammen med Freja og sådan noget, men at vi sidder og leger og sådan noget, jeg synes selvfølgelig ikke lige behov for at filme det. Der vil jeg gerne være der 100% for hende, og jeg ikke bare sidder og filmer det og sådan noget. Så ja, jeg håber I forstår det. Men ja, jeg filmer alt det, jeg overhovedet kan til jer, og lægger det ind, som det giver mening. Og det håber I forstår. Ja, og jeg håber bare, I er forståelige. Men det er I altid. I er så dejlige, ja. Tak fordi I så med. Og så, hvad hedder det, så håber jeg, I vil se med igen i morgen. Husk at subscribe dernede, hvis I kan lide de her videoer her mine vlogs. Og så husk at trykke på den lille bitte ringeklokke. Lille klokke der er. Hvis der er så sige, ja, jeg vil gerne se, når Kasper lægger en video op. Ligesom derfor, jeg abonnerer YouTube. Hold kæft, mand. Men jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen igen. Samme tid, samme sted, forhåbentlig. Vi ses. Hej hej.